Dronning Margrethe og prins Henrik er i USA, og i dag har de været på besøg i Det Hvide Hus. Her mødte regentparret USA's første dame, Michelle Obama, der bød på te, inden hun viste rundt i præsidentboligen. Og så gjorde hun desuden det, at hun viste os lidt af Det Hvide Hus, noget af, vist nok noget af det, som normalt ikke bliver vist, når der er offentlige rundvisninger i huset. Og det var jo rigtig morsomt at få lov at se også. Besøget i USA er en del af et erhvervs- og kulturfremstød for Danmark. Her deltager blandt andet også den kongelige ballet, som er på turné i USA lige nu. Og vi sneg os om bag scenen i aftes sammen med dronning Margrethe og fik en snak med hende om hendes store passion, ballet. De sidste ting bliver rettet til inden premieren. En pirouette. Tempoet skal passe. Og et sidste problem skal løses. Scenen her i Washington er mindre end i København. Efter første apoteose, bam, og så ind med mig. Og alt dette inhalerer dronningen med stor appetit. Det er altid spændende at få lov at komme bag scenen og se, når der prøves, og som nu er. TV-avisen var med dronningen bag scenen og fik her som de eneste et indblik i, hvor forgabt regenten er i den danske ballet. Det bliver en succes. Jeg kan ikke se andet end, at de er sådan, der de er så optændte, og de har så spændende et program. Og det lyder rigtig spændende. Det glæder mig kolossalt meget. Synes de så, at balletten har formatet sådan til en USA-tur? Jamen, jeg er slet ikke den, man skal spørge, for jeg er så forgabt i den der ballet, så jeg kan nok ikke se helt klart ud af øjnene, i hvert fald ikke sådan, som en kritiker ville kunne. De er i alt 143 afsted fra den kongelige ballet. Tættest på midten. Sig også sådan her. Der på midten. Sceneteknikere, to pianister, børn fra balletskolen og 80 dansere. Dronningen kender dem derhjemmefra, men det er alligevel noget andet at se dem i udlandet. Ja, på en måde, fordi man prøver at se, man er så begejstret over, hvad man ser og synes, at det her, det må de i udlandet, der synes er pragtfuldt. Så håber man også, at det er sådan, det virker. Jeg synes, jeg tror, det her bliver en fin aften. Om aftenen ankommer dronningen og prinsgemalen som de sidste. Det er nu, det skal vise, om alt klapper i forestillingen Et Folkesagn i Washington. Ja, vi skal have et kig på vejret, Maj-Britt Søgaard.